Hvad er det der Nordfyns værksted for noget? Hej. Hej. Jeg kunne godt tænke mig at vide noget om, hvad Nordfyns værksted er for noget ting. Ja. Fortæl lidt om det. Ja. Ja. Jamen, Nordfyns værksted er en del af Handicapcentret Nordfyn, hvor vi beskæftiger ca. 50 brugere, som bor i det øvrige handicapcenter eller bor selv. Og vi har åbent alle ugens hverdage. Vi er opdelt i paragrafer. Man kan blive indskrevet som paragraf 103, som betyder, at man er en del af beskæftigelsen, eller man kan blive indskrevet som paragraf 104, som betyder, at man modtager aktivitets- og samværstilbud. I dagligdagen, der går man rundt imellem hinanden, når man er den ene paragraf eller den anden paragraf. Det skelner vi ikke imellem. Det er vildt, der er nogle runer, som man bare ikke kan slå ihjel. Vi har 6 værksteder, lige om lidt har vi 7 værksteder, som beskæftiger brugerne formiddagen med mere manuelt arbejde, mere produktion, målrettet arbejde. Og om eftermiddagen, der handler det mere om samvær, om aktiviteter ude af huset eller inde i huset. Der har du sådan været planer i fremtiden, og nogle gode idéer til, hvad der skal foregå sådan ude i. Jeg ved ikke, om jeg har gode idéer, men jeg har planer om, at Nordfyns værkstedet hele tiden er i udvikling. Den udvikling, vi er og har været i et stykke tid, at den fortsætter. At vi er et kreativt sted. Kreativt i forhold til, hvad vi laver med vores hænder, og kreativt i forhold til tænkning. Der skal være plads til alle på Nordfyns værkstedet. Der skal være en god arbejdsplads for brugerne og for personalet. Mm-hmm.